MY Veterantog kører ikke kun i Jylland. Her på Sjælland er der blandt andet rangeret flere ture i år. Og en af turene går denne gang til Rødby. Og inden reservationerne blev lukket ind på deres hjemmeside, var der faktisk udsolgt. Så man kan sige, at turen til Rødby er klubbens mest populære tur. Turen startede helt fra Helsingør om morgenen. Og undervejs standsede toget i Rungsted Kyst, Hellerup, Københavns Hovedbanegård og Høje Taastrup, før den nåede til Roskilde, hvor vi steg ombord. Det er en lidt kølig dag i dag, så jeg kan godt forstå, at folk ikke har vinduerne åbne, som de plejer at gøre her på MY Veterantog, når vi er på tur. Efter Roskilde ankommer vi til Ringsted, hvor Banedanmark stadig er i gang med ombygningen af sporene på stationen. Du fylder ikke så meget. Da vi ankommer til Næstved, ser vi, at elektrificeringen af stationen også er nået langt. Så forhåbentlig kan vi snart se eltog i Næstved. Strækningen mellem Næstved og Køge op til den nye højhastighedsbane er jo allerede elektrificeret. Så på den måde kan vi snart få eltog mellem Nivå, København, Køge og Næstved. Efter Vordingborg var det spændende at se, hvor langt arbejdet med opgradering af Sydbanen var nået. Der er kommet en ny Masnedsundbro, og længere ude kan man se, hvor den nye Storstrømsbro skal ligge. I Orehoved er der nu 3 spor, så man i fremtiden har mulighed for at overhale godstog eller andre langsomt kørende tog. I Nykøbing Falster havde vi et lille ophold, så vi kunne strække benene. Og også lige få et billede af MY 1126.
også kaldet Nikita. Der er forskellige meninger om kunsten på lokomotivet, og selvfølgelig skiller den sig ud fra andre MY'er. Kunstneren, som har udsmykket 1126, hedder Lilian Adler, og lokomotivet blev malet i 1988, så i over 30 år har Nikita kørt med dette specielle syn. Som sagt, det bliver Rødby Færge her om få minutter, og toget det kører ikke videre. Vi siger mange tak for nu, og håber, at I får en behagelig overfart og et behageligt besøg hos Femern-forbindelsen. Det bliver Rødby Færge her om få minutter. I Rødby Færge havde vi et ophold på over 5 timer, før vi skulle tilbage. Så man kunne eventuelt nå over til Bordershoppen i Puttgarden med færgen, og det var der ret mange, der også valgte at gøre. Der var i hvert fald mange, der stod i kø til billetautomaten til Scandlines. Vi været i Bordershoppen og lige fået handlet stort ind, og dem lige foran har også taget stor del af læsset. Så nu er vi på vej tilbage til Rødby med færgen. Hold kæft, det er hårdt at bære på alt det. Nogle gange er det øjet, der siger mere og mere og mere. Men nu er vi heldigvis tilbage til Rødby, og så er det bare afsted her lige om lidt til Roskilde.
De kommer den anden vej fra. Hvis det er lille, du smår, så er du også med lille, du smår. Indvendigt. Ej, der er meget med plads her, men der er jo 50. Nå, de er en der. Radiator. De har noget der tog, som I ikke har. Dem. Nå, men nu har vi fået et lidt længere ekstra ophold her i Rødby, fordi den sidste færgeforbindelse fra Puttgarden, den er altså lidt forsinket. Så nu skal vi lige vente på de sidste stykker, der kommer over fra Puttgarden. Så imens skal vi lige se nogle geder, der er her i Rødby. Det er så synd at se, at sådan en stor og betydningsfuld station, som Rødby Færge har været før i tiden, nu bare er ved at falde hen. Stationen åbnede som en del af Fugleflugtslinjen den 14. maj 1963. Her løb alle internationale tog igennem. Både godstog og persontog blev rangeret her i Rødby og videre ombord på færgerne til Puttgarden. Rødby Færge mistede dog en væsentlig del af sin betydning, da godstogene blev omlagt til at køre over Fyn og Jylland efter åbningen af Storebæltsforbindelsen i 1997. Derefter har der kun været brug for få spor til de få persontog om dagen, der kom til Rødby. På resten af arealet har der efterhånden spredt sig en bevoksning af græs og selvgroede træer. Og i 2018 blev det overflødige baneterræn indhegnet, og der blev sat geder til at holde bevoksningen nede. Og så kunne turisterne også få lov til at se lidt, når der alligevel ikke sker så meget her i Rødby. Til næste års køreplan, som træder i kraft den 15. december 2019, er det også slut med internationale tog fra Rødby, da togene mellem København og Hamburg fremover skal via Fyn og Jylland. Det betyder samtidig også et endegyldigt farvel til jernbanefærger i Danmark. Så nyd det, mens vi har det lidt endnu. I Rødby er der stadig grænsekontrol, og åbenbart virker det til, at der er problemer ved kontrollen. I hvert fald kom IC3'eren ikke afsted foreløbig, og i stedet kunne vi så køre først.
Så er der ketchup og toast, stærk sirup og en lidt mildere sirup. Ja, så Selvom vi er blevet tæt på en time forsinket undervejs, så holder det ikke folk i at have en fest ombord på toget. Här innan tåg är som bäst. Järnbaneorkestern, rakt väg mot huvudstaden. Skål och förlåt. Aldrig mer åker vi på asfalt. Skål! Kun på järnbanen. Skål. Så kan vi spille på hjernebanestangen. Senere var der så problemer i den sidste vogn, som vi sad i, hvilket betød, at vi måtte nøjes med at få lidt mere dæmpet lys i kupéerne. Men hyggeligt, det var det i hvert fald. Det var så turen til Rødby, så tak fordi I så med. Husk at give et like og abonner gerne på min kanal. Mit navn er Kenny Cardiosam. Hej. Tak for i dag. Bare hjælpe på gjort med mange der.